I den her session vil jeg tage fat i en konkret problemstilling og kigge i en krystalkugle. Prøv at trække den første konkrete problemstilling frem, som vi har fundet ind på et forum, det her Erfaland. Det er en landmand her, han har et ejendom med en stykke skov, og inde i skoven der vil han gerne have fundet ud af, hvor går skellet mod mellem hans og naboens ejendom. Det skel, det ligger naturligt fastlagt i matrikelkort, og den kunne man tage i hånden og gå ud i skoven. Men problemet er jo, at når man står ude i skoven, hvor er skellet, så hvor er man på kortet i forhold til skellet? Det kan digitale medier hjælpe med at få løst det problemstilling. Man kan starte med at gå ind på Danmarks Miljøportal under arealinformationer, hvor at man kan finde matrikelkort for hele landet. Her har vi SEGES, som det nu hedder, og matriklerne her omkring SEGES. Og det kan måske være lidt svært at forholde sig ret meget til det, men man har mulighed for at sætte et baggrundskort på i form af et luftfoto, og måske lave det lidt større, og så begynder man at kan se det, man kender ud fra virkeligheden. Så skal vi sørge for at få det her med ud i virkeligheden. Og det vil sige, at vi skal på en eller anden måde få de her røde linjer ned på en smartphone, så at vi har det med. Det kan vi ikke gøre direkte inden for Danmarks Miljøportal, men man kan finde en app, den kommer her, ViewRanger, download den. Når man har downloadet den, så bliver man bedt om at oprette en profil. Når man har oprettet den profil, så får man adgang til en hjemmeside, hvor at man kan gå ind og gøre forskellige ting, blandt andet tegne en rute, som man ønsker at gå, når man kommer ud i virkeligheden. Her har jeg prøvet at tegne en rute fra hoveddøren på SEGES og hen langs en vej og op langs et skel osv. Når jeg har den rute og tager fat i min smartphone, åbner appen, så kan jeg bede om at få synkroniseret websiden med appen. Når det sker, så får jeg ruten ned på mobilen. Og her har vi den blå streg, det er det, der svarer til ruten, det første stykke hen ad parkeringspladsen. Med den app i hånden gik jeg så en tur fra mit kontor, den grønne streg, ud på parkeringspladsen, og den der røde kryds, den bevæger sig hele tiden, når jeg går, og viser mig lige præcis, hvor jeg er. Og det vil sige, hvis jeg gik i skoven og havde fået indtegnet så godt som muligt ved at sammenligne matrikelkorten med det kort, at det ligger på websiden for den her app, så er jeg sikker på, at det går på skilt. Det er selvfølgelig ikke noget med 100% nøjagtighed, men inden for en meter til to meter nøjagtighed, vil det være ok, og typisk vil det måske være nogle kendetegn i terrænet, det gør, at man ikke er i tvivl, når man står derude. Så fat i Miljøportalen, matrikelkort, download appen, gå ind på hjemmesiden og lav en rute, eller hvad man nu har behov for at få overført fra det digitale til virkeligheden, og så ellers tage fat i sin smartphone og bevæge sig ud og i virkeligheden ved at følge de ruter og de markeringer, man har lagt ind. Det var et eksempel på en konkret problemstilling. Så tager vi sådan mere et kig i krystalkuglen. Her er det nogen, der på et tidspunkt diskuterer, førerløs traktor, bliver det fremtiden? Nej, det tror jeg ikke på. Lad mig underbygge min påstand en smule. Det her, det er et udredningsarbejde lavet af nogle kanadiske forskere. Det har set på fra 2013 frem til 2028, hvad vil det ske på landbruget inden for teknologi. Og hvis vi ruller lidt op, beklager det på engelsk, så vil vi se, at fra 2023 til 2025, der forventer man, at man vil benytte robotter i landbruget. Og kommer vi længere frem hen i retning af 2028, så forventer de, at man vil se en sværm af små robotter, at det samarbejder om at lave arbejdet. Så i stedet for store, tunge, jordtrykkende og dyre traktorer, så vil vi se en masse små robotter. Tiden, den vil ikke være så vigtig.
sådan nogle små robotter, de kan selvfølgelig ikke lave så meget som en stor traktor, men tiden i og med, at robotterne de ikke skal have timeløn, så kan de bare arbejde desto længere, og det skal være endnu flere af dem. For at give et indtryk af, hvad det drejer sig om, så kan vi lige prøve at se en lille videoklip af det, en gut har lavet her. Jeg vil nok forvente, at det bliver større robotter end den, vi ser her, men noget i den stil, sådan nogle små tingester, at det bevæger sig rundt, finder måske en ukrudtsplante og går ind meget selektivt og udrydder planten, eller måske som det viser her, sprøjter lige på stedet. Så er der en sværme af små robotter, at det samarbejder. Det er den retning, at udviklingen går i efter min mening. Godt, det var nogle eksempler på noget fuldstændig konkret, og en kig i krystalkuglen. I næste uge, der vil vi igen komme med sådan et indslag her. Har du nogle idéer til emner, vi skal tage op, så kan du benytte den Facebook-side, som at den nu bliver vist på skærmen om et øjeblik, og sende spørgsmål til os, og så vælger vi nogle relevante nogen. På gensyn i næste uge. Tak.